Nu kommer blæksprutte-væsenet. Det er slutningen af filmen. Og hovedrollen dør. Mærkeligt nok. Se Heidi, han tager det som en mand. Det havde Will ikke gjort. Han havde skrevet at løbe. Se, han tager det som en mand, Heidi. Det kan man godt se er falsk. Det ser så rigtigt ud. Hun savner ham så meget. Ja, man kan se det på. Hun er ved at krasse sig ihjel. Og det var hende, der gjorde det. Det går hvad? Ej, det bliver lige blevet færdigt med film 2, og nu klokken den er 19.07, og nu skal vi til at sætte træerne på. Og vi har dem her chips, de smager godt 40 minutter, det vil sige næsten 3 timer. Det er tjut, det har jeg sådan muffin. Hjertelampen, og nu er klokken et eller andet med over 7. Og så har de største Helle. Den er 19. Tager du film? Ja, det Og så kommer det på YouTube. Ja. Tager du film? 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 Det er så dramatisk. Den hedder Unstrength Tides. Nå, ups, det gør den ikke. At World's End hedder den. Desværre at ham der Heidi, han har skæg, hvor det slanger. Det er ikke slanger. Han er en blæksprut. Det er en blæksprut, der har angrebet ham. Og så er det på hans ansigt, der tusser ind. Ja, men Heidi, det sker jo ikke i virkeligheden. Nej, det gør ej. Så vil mennesket dø af det. Han er ikke et menneske. Han er en blæksprutte. Halvt menneske, halvt blæksprut. Ja. Det er ikke hans mor var en blæksprut, og hans far var et menneske. Heidi, det er samme med Heidi. Der er sgu ikke noget, okay, det er der måske, at der er en hund, der ligner et menneske. Men altså, der er sgu da heller ikke mennesker. Den er 1943 nu, og vi er i gang med film 3, Pirates of the Caribbean, som der hedder The World at World's End faktisk. Peanut. Det er sejt. Okay. Klokken den er 20:20, altså 20 minutter over 8 lige nu. Og mig og Heidi, vi nåede ikke engang halvvejs med Pirates of the Caribbean 3. Vi gad ikke helt se mere. Vi kunne huske det hele, det var ikke så sjovt. Og af en eller anden grund, så gider vi Heidi heller ikke se 4. Har jeg lige 2 af dem? Tror du hvad? At Jack Sparrow. Okay, nu er der lige penge over det hele, fordi Heidis hjertelampe lyser. Og vi sidder og spiser Ben og Jerry's. Og klokken er 22:27. Og vi gad ikke se Pirates of the Caribbean 3 færdig. Hvis I ikke har forstået det. Så gad vi ikke. Jeg skal tage til Bjørn. Ja. Det vil vi godt alligevel.
Der er havfruer med. Ja. Nu ser vi den, mens vi spiser is. I pink skær. Så er jeg lige spasket. Det ligner sådan en fisk. Hvad havde han gjort, hvis det var en dreng? Bøjse. Så havde han sikkert sagt, gay. Prøv at se, han kan godt lide dem der kager. Jeg vil også godt kunne lide dem der kager. Bare lige så jeg ved det, så er han linket til stolen. Det er ligesom derfor, han hopper der. Sådan der. Fuck. Prøv at se, den sidder i lampen. Heidi. Hvor er han fed. Det er min lillebror, når han bliver gammel. Hej mennesker. Klokken den er 11:30, altså 23:30. Og mig og Heidi, vi er stadig i gang med at se Pirates of the Caribbean 4. Vi gider ikke helt filme mere i aften. Det ligner lidt lort. Det er fordi, vi er lidt trætte. Men filmer i morgen tidlig. Ja, når vi stod op. Og så kan de se, hvordan vi ser ud, når vi stod op, Heidi. Jeg ligner Lort. Det gør hun virkelig, jeg har set det. Jamen så farvel. Godnat. Klokken nu, den er 9:32, altså 9:30 om morgenen. Og vi er lige vågnet. Fordi Heidis lillebror kom pressen ind ad døren, så jeg fik et chok. Vi kom først i seng klokken 2:30. Jeg tror, det var 1:30. Ja, i går aftes. Eller det var først der, hvor filmen var færdig. Og vi vågner ved, at Malle, hun sidder og kigger på mig. Det er faktisk pænt hyggeligt. Kan jeg give den fløde? Ja. Også min ryg. Så farvel.